at snakke. Hvad? Jamen det er altså... Vi skal gøre selvmord. Det kan... Hjælp. Scary. Så er de okay. Works. Xbox tool number 1. Du skal selvfølgelig sætte den ind. Okay, lige nu. Hvad fanden? Nu skal det gøre. Nej! Nå, jeg sidder noget væk. Du kan filme. Den er sgu lækker. Kom nu, bare spis den. Det er sgu ikke til lort noget andet ekstra. Spis den lige. Spis den. Okay. Ej, det er ulækkert det alle over det. Og vi har noget ekstra kød, fyren og klikker Det skulle da fuldstændig lige meget. Du kan ikke lide mig. Du gæster sådan noget. Det kommer altså ikke. Kan du ikke kigge ind her? Du kan faktisk. Nice. Hvis vi kigger ind i Xbox, så kan du se. Hvad på lidt færdig? Ja. Jeg ved ikke, om det er noget specielt interessant at kigge på, men det kan jeg godt. Det her, det er en Xbox 360. Nå, noget at gøre ind i sin seng, det her. Xbox. Total Death. Er du klar? Ja. Fuck. Det kunne den ikke lide. Det er ikke fordi jeg stod specielt hårdt i den. Restart it. Det er fandme for mærkeligt, det der. Ej, vent, nu ser vi, om det virker. Nå, det kunne være sejt, hvis man bare få sådan en genfødsel eller sådan noget. Ja, det kunne være fucking sygt. Gør den ikke. Ellers får jeg lige en til. Ja, giv den lige det her, hvad hedder det, beat of rebirth. Vent lidt. Picture should appear here. Nej, den her. Beat it to rebirth. Er du klar? Ja. Jeg vidste på, at du smed også min sådan serverarm bag i. Bare kom. Der var den. Var det Red Dragon sted? Ja. Hvad siger du? Red Dragon sted? Nu kan jeg så gå ind til den, ind med den. Ja, der er sgu noget galt, altså. Den er virkelig upåklageligt de sidste 10 år, men... Det er en sgu ikke her. Jeg tror også, det var fordi før, ikke? Der ramte helt flat på sig, Anders. Ja, jeg så det godt, ja. Øj, Ja, hvad sker der for den? Nå, det er bare på...